champions, my friends. Dag 1, hvor at jeg har klaret en hel dag uden Facebook og Instagram og de der ting. Og jeg synes faktisk, nu er det aften, og jeg var i seng. Og jeg synes faktisk, det går rigtig godt, og jeg har slet ikke været på i dag. Og jeg synes faktisk, det har været rart, at man ikke hele tiden har skulle, jeg skal lige tjekke Facebook, eller og jeg skal lige tjekke Instagram og sådan nogle ting. Så jeg synes faktisk, at det har været rigtig rart. Men alligevel så er man lidt begrænset for, hvad man kan kontakte og sådan noget. Ja. Men nu må vi se, hvad der sker i morgen. Godnat. Jeg synes i dag har været rimelig let, men også lidt mærkeligt at ikke være på Facebook og alle de ting. Ligesom det er blevet en vane for mig at gå på Facebook, når jeg skal til at seng eller sådan noget, så det synes jeg var lidt mærkeligt. Jeg har levet en Facebook og Instagram en hel dag. Det har været hårdt. Videoblog 2. Dag 2. Uden de sociale medier. Og jeg synes, det går ret godt indtil videre faktisk. Der er ikke så meget at sige i dag, fordi et eller andet sted, så har jeg slet ikke haft tid til det i dag. Så det er altså selv gået ret godt. Hvad skal man sige? Jo, det er selvfølgelig lidt svært, fordi der har været nogle kontaktmuligheders problemer. Men det fik jeg så løst alligevel. Og jeg synes faktisk ikke, det er hårdt eller noget. Jeg synes faktisk, det er dejligt befriende. Jeg synes i dag har været også let ikke at være på Facebook og sådan noget. Og jeg synes faktisk, det er lettere, end hvad jeg troede, det ville være. Nu har jeg levet en Facebook og Instagram i 2 dage. Og jeg har ikke rigtig lagt mærke til det. Det var bare sådan kommet naturligt. Indtil nu. Jeg savner Facebook. 3. dag uden de sociale medier. Og det går rigtig godt indtil videre. Jeg synes, det er rigtig rart. Man har slet ikke det der behov for hele tiden at skulle tjekke Facebook. Jeg faktisk ikke, det er særlig hårdt. Jeg tror faktisk, jeg vil fortsætte sådan her. Uden Facebook særlig tit. Fordi jeg synes, det går rigtig godt. Og det er dejligt rart. Og det er den sidste dag i morgen. Så kan vi komme på Facebook igen. Alligevel bliver det lidt dejligt. Ja. Farvel. I dag er det dag 3, og jeg synes faktisk, det går rimelig godt ikke at være på Facebook og Instagram og alt det der. Men jeg kan godt lide at være på Facebook eller sådan noget lige en gang i dag. Det kunne jeg godt tænke mig. Men jeg har ikke været på Facebook endnu, og jeg synes stadig, det er faktisk rimelig let ikke at gå på Facebook. Men ja, så ses vi i morgen, ikke også? Jeg har levet en Facebook i 3 dage. Og Instagram i 3 dage. Og det har sådan... Jeg har ikke rigtig følt noget. Det har været sådan fint nok. Jeg har slet ikke tænkt over det. Og i morgen, der bliver det bare sådan noget. Men jeg glæder mig. Det her, det er så den 4. og sidste dag uden Facebook. Og jeg har holdt godt. Og jeg har slet ikke været på. Det har været et godt forløb, synes jeg. Fordi jeg har fundet ud af, at Facebook ikke er så vigtigt. Og at man så ikke har brug for hele tiden at skulle opdatere. Så altså, det kan rigtig godt anbefales lige at prøve at tage en 4 dage, 3 dage måske uden Facebook, fordi det går virkelig op for en, hvor lidt man har brug for det. Så lige nu, der er jeg faktisk ikke så meget på Facebook mere. Det er mest beskeder på mobilen og Instagram og sådan noget. Så ja. Nej. Han, hvis I skal prøve det, så held og lykke. Det er meget nemt. Hej. I dag er det dag 4, og det er den sidste dag ikke at have Facebook og alle de slags ting. Og jeg synes, det har gået rigtig godt, og det har ikke været særlig svært. Og jeg synes faktisk, det har været dejligt ikke at have Facebook. Og jeg har heller ikke haft en stor lyst til at gå på Facebook og tjekke lige mine beskeder eller sådan noget.
Og jeg synes faktisk, det har været rart ikke at have Facebook i de her 4 dage. Ja, nu har jeg så levet en Facebook og Instagram og de sociale medier i 4 dage. Og det har været et godt forløb. Og jeg synes, at det har, ja, for mig var det hårdt at leve uden Instagram. Så ja, og Facebook, det var sådan, det skulle være at blive, det er så kedeligt nu. Altså, det er ikke rigtig noget, der tiltrækker mig. Så, men det har været, som sagt, et mega godt forløb. Og jeg er bare glad for, at vi valgte det her, fordi at, så kunne jeg lave de her videodownfør. Men det, altså, ja, det kan bare anbefales til enhver. Altså, det synes jeg bare, alle skal prøve sådan noget, fordi hvis de er så afhængige og besatte, som de er, så skal de bare komme ud, og så skal de bare slukke alle de sociale medier og leve deres liv i virkeligheden. Altså, det er en kæmpe forskel. Og jeg er bare mega glad for, at jeg er blevet uafhængig af de her sociale medier. Så, yes. Og så vil jeg bare ønske jer en rigtig god dag.